Goddag, jeg er Rudi fra Benifero med Benifero frekvensomformer. Frekvensregulatoren er lavet til meget, meget enkel brug. Så hvad gør en frekvensomformer? Frekvensomformeren bruges til at styre filterpumpens hastighed. Jeg satte stikket fra filterpumpen i frekvensregulatoren og stikket fra frekvensregulatoren i 230V-stikket. Inverteren er programmeret, så den først kører ved 10-2000 ohmin i 1 minut, og derefter går den tilbage til den tidligere indstilling, da pumpen blev startet. Så det er de 2900 omdrejninger, og efter 1 minut vender den tilbage til den tidligere indstilling. 10. Se, frekvensregulatoren er nu gået tilbage til 2300 ohminelle. Når jeg justerer RPM nu, har jeg en pil nedad til 2200, 2200 eller en pil op. Det er ikke sværere. Hvis jeg tager stikket ud igen senere, går den i stå igen og starter så igen ved den oprindelige hastighed. Så alt, hvad jeg behøver for at styre frekvensregulatoren, er en timer, bare en meget billig afbryder eller vores Wi-Fi Smart Stick, som jeg så kan styre med en parameter via Wi-Fi Smartphone-appen. Tilbagebetalt på 1 år.